Mine damer og herrer, velkommen til den aller sidste Kongerne af Premier League episode i den her sæson overhovedet. Som I ser på skærmen her, vi er næsten done. Der er én eneste Premier League kamp tilbage mod West Ham, og som vi fik etableret i sidste episode, jamen så er vi officielt mestre nu. City de smed point i deres to seneste kampe, hvilket vil sige, de kan kun nå op på 86 point, som sjovt nok er mindre end det, eller som er færre point end det vi har. Hvilket vil sige, at vi er officielt Premier League mestre. Det er fucking nice og så videre og så videre, men så er det jo nok af nogle af jer, der sidder og tænker, hvad så er det spændende overhovedet ved den episode? Well, nu skal I se, mine damer og herrer, fordi vi har selvfølgelig også Champions League-finalen. Real Madrid venter os i Champions League-finalen. Det vil sige, det er de to kampe, der skal spilles i den episode. Der er først og fremmest den sidste Premier League-kamp, der bare skal overstås, og så skal vi så se, om vi kan vinde the double. Så ja, mine damer og herrer, lad os da bare komme direkte i gang. Og jeg har det sådan, at jeg ved godt, det er den sidste Premier League-kamp, så man kunne måske skifte det rundt og så videre, men prøv at høre, jeg vil faktisk bare gerne stille op i den allerstærkeste holdopstilling, som vi har, så derfor kører vi altså med Mandy på kassen. Vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell ned i forsvaret, så kører vi Kanté, Kovacic, Havertz på midtbanen, og selvfølgelig som altid op foran, hedder det Sterling, Ronaldo og Dembélé. Og det er simpelthen bare fordi, jamen prøv at høre, det er den sidste Premier League-kamp. Vi skal bare stille op med stærkeste holdopstilling, vi skal bare have en fed kamp ud af det, og ikke mindst også fordi, læg mærke til, at jeg har forsøgt at sætte den på ultimativ i den her kamp her, rent faktisk lige for at teste af og se, okay, kan vi spille på det allerhøjeste niveau, så ja, lad os da bare komme direkte i gang. Det er et godt spil, det er faktisk virkelig fedt der. Raheem Sterling, hvem har vi med? Kommer en der bagerst, det er egentlig ikke et dumt forsøg det der. Sådan der. Så er Chilwell kørt. Ronaldo får den her. Havertz, det er godt spillet. Og så, hvad er det for trick, Havertz? Oh my days, det var en gigantisk chance. Det var virkelig en 100% chance. Og så tager han det værste første touch, jeg længe har set. Hvor fanden kom det lige fra? Og det er godt spillet det her. West Ham til gengæld. West Ham også lige får en afslutning af stedet. Okay, så ser vi også, hvad de kan. Og det er en god aflevering, det der. Okay, og så går det stærkt. Og det er det, der sker, når du sætter den på det her niveau. Så laver du de der afleveringer der, som jeg egentlig ikke skal forsvare imod dem. Fordi det sker bare sådan der, og du kan dække totalt perfekt op. Ligesom jeg egentlig føler, at jeg gør det der. Står godt foran manden, og så lige bum bum. Hurtigt et, eller førstegangsberøringer. Og så sidder der, vi kan lige se den igen her. Det er, ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre anderledes der, men it is what it is. Og det er faktisk virkelig godt spillet det her. Nøj, hvor spiller vi den godt rundt her. Men så tager deres keeper, laver deres keeper bare den vildeste redning. Der er også, der lige sætter tempoet op en gang. Godt lavet her, og shit, han skal hurtigt ned i keeperen for at tage den der. Og det er virkelig, virkelig en dårlig clearing det der. Og dommeren har ikke lige lyst til at fløjte af, selvom der spillede 3 minutter. Okay, der kom den så der til sidst. Ja, fair nok. 1-0 her til West Ham ved halvlejen, og for at være helt ærlig, jeg er faktisk overrasket. Jeg synes faktisk, vi er klart det bedste hold. West Ham sådan har lige skabt den ene chance der, og ellers så synes jeg egentlig, vi presser godt på. Der er selvfølgelig også mange muligheder, jeg har, som ikke bliver til sådan de helt store chancer, så jeg skal også lige, det mangler lige sådan den sidste aflevering, du ved, men jeg føler egentlig faktisk, det går bedre, end jeg havde forventet. Faktisk godt spille det her, Raheem Sterling. Finder Kanté, det er en god mulighed. Igen bliver den blokeret, og igen er det også bare et elendigt first touch, han tager egentlig. Så er der måske en lille mulighed her, Dembélé. Dribler faktisk ind i banen, det er smart nok. Hvis den ikke er her nu, tak endelig, mand. Jeg har virkelig bare her, siden I så den sidste chance, der efter der spillede en team, så har vi ikke rigtig haft de store muligheder, der er konstant været sådan, jeg lige kunne få den op på deres banedel. Og så er der bare, så er det bare det største pres ind nogensinde. Endelig får vi faktisk en friløber her. Og jeg tænkte, hvis vi fucker den her chance op nu, det gjorde vi så heldigvis ikke. Dembélé tager lige sagen i egen hånd. Jeg ved ikke, hvordan vi får så meget plads til bare at gå ind i banen der, men hey, vi tager det selvfølgelig. Krav på 1-1 her, og der er lidt udspillet sådan 88 minutter, så ja, vi kan kun lige nå at lave de sidste udskiftninger her til allersidst, men lad os da bare gøre det. Lad os få en Mount ind, lad os få en Gakpo ind, lad os få en Aubameyang ind, Zakaria,
og en Thiago Silva. Det er sgu det, vi gør. Og med det bliver fløjtet af, mine damer her. 1-1 får vi altså her i en kamp, som jeg egentlig føler bare okay jævnbyrdig. Jeg vil sige, jeg synes, det er fint, at vi lige får det her mål til sidst. Lige viser, okay, vi kunne godt lige præcis nå at spille med her. Det var stadig, det holdt hårdt. Men jeg synes egentlig, vi har chancerne til mere end det. Den der med Havertz i første halvleg fucker mig stadig totalt op. At han vildt lidt har en friløber og bare tager det. Det er længste træk, jeg nogensinde har set. Men anyways, det her, det er ikke det, det skal handle om. Vi får en fin 1-1'er her. Og med det, så er vi altså Premier League-mestre. Vi kan se det. Det stikker helt af. Ja, det går amok. Spillerne jubler. Vi fejrer det hele. Vi er Premier League-mestre, og vi får altså også lige the trophy celebration her. Det vi alle sammen har ventet på. Det som hele serien handler om, 21 episoder, har altså lidt op til det her moment her. Og hvem er det, der skal det egentlig? Er det Kante? Det er selvfølgelig N'Golo Kante. N'Golo, N'Golo Kante. Let's go. Tag trofæet i hænderne. Vi er som sagt altså Premier League mestre af 22-23 sæsonen, hedder det jo så. Så vi nok ikke regne med, at Chelsea kommer til at gøre i virkeligheden. Så det er godt, vi har spillet, hvor vi lige kan tage os lidt sammen i. Ja, det er lidt trist egentlig, men ja, og vi får det igen. Vi tager den igen. Okay, og så har vi så også, ja. Nå, okay, vi får os lige. Vi løber, ved du hvad, fuck, lad os lige tage det hele med. Lad os lige soak it all in. Kante, der løber med trofæet. Det er bare en drøm at se i virkeligheden, altså sådan set for sig selv. Han har selvfølgelig vundet Premier League et par gange, så han har gjort det, men stadigvæk lang tid siden, vi har set Kante være så glad. Her ser vi det altså i spillet. Vi må tage, hvad vi kan få. Spillerne hopper rundt, jubler, og ja, så har vi vist os set det hele. Men ja, 1-1 får vi altså her mod West Ham, og det var altså Premier League-sæsonen, der er slut. Og med det, mine damer og herrer, så er vi nået til sæsonens aller sidste kamp. Det er altså Real Madrid, der står over for os i finalen her. Og jeg minder altså lige om, vores rute til finalen har ikke været let. Altså, vi starter ud med Milan, Salzburg og Zagreb i gruppen, hvor vi egentlig ender med at fuck det hele op. Smider point til Milan og Salzburg i de to sidste kampe, kan vi se. Så vi faktisk ender med at blive toer. Så vi gør vejen lidt sværere for os selv. Trækker altså Juventus i den første runde, første knockout-runde, hvor vi vinder 5-1 samlet, så trækker vi Bayern München i kvartfinalen, vinder 2-1 samlet, vi får altså også PSG i semifinalen og vinder 3-1 samlet, og nu står vi altså over for Real Madrid, det vil sige, at vi har mødt Juve, vi har mødt Bayern, vi har mødt PSG, og nu skal vi møde Real. Det er en insane vej til Champions League-titlen, men altså ja, vi er kommet så langt, så hvorfor skulle vi ikke også kunne gøre det i den allersidste kamp mod Real Madrid? Men mine damer og herrer, inden vi skal videre, så skal jeg lige selvfølgelig som sædvanlig give et kæmpe stort skud ud til sponsoren på kanalen, som er eneba.com. Og det er selvfølgelig betalt og sponsoreret det her indslag, skal det absolut nævnes. Men ja, eneba.com, I spørger måske, hvad er det, I kan se det her? Det er basically en hjemmeside, der har alt til spil, gaming osv. Og om det er til PlayStation, til Xbox, til PC'en, you name it, de har det helt sikkert derinde. Og det jeg faktisk plejer at gøre, det er, at jeg går ind her på deres PSN giftcards. Og jeg vil sige, normalt plejer deres giftcards at være billigere. Og vi kan faktisk se her, for eksempel så har de 500 kroners, ja basically 500 kroner, det står her, 500 kroner kan du få ind på din PlayStation konto for 60 euro. Så vi kan se ind på valutaregneren, så er det 446 kroner, det vil sige, at I får 500 kroner ind på jeres wallet for kun 450 kroner. Jeg ved ikke, om I kan sådan, hovedregne matematik, men det er basically gratis money. Det er gratis penge. Læg så da også mærke til, at for eksempel den her på 200 kroner, den er på 400 kroner, de er ikke worth at købe. Så sørg for sådan ligesom lige at tjekke det ud en gang imellem, fordi ofte så er det faktisk billigere. Det er ikke altid, men tjek det ud. Noget man også plejer at kunne få billigere hen, det er PlayStation Plus memberships. For eksempel 3 måneder kan du få her for 24 euro. Det plejer også at være billigere end at købe det gennem PlayStation Store. Så ja, hvis I har lyst til det, mine damer og herrer, så tjek det ud her. De har også alle mulige andre ting. Altså, vi kan se det her, jeg bare scroll igennem. De har spil til, ja, whatever konsol I spiller på, der er det hele at finde derinde. Så endelig hop ind og tjek det ud, hvis det er noget, I kunne være interesseret i. Og ja, mine damer og herrer, det var sådan set det. Tak til Nebet selvfølgelig for at sponsorere kanalen her, og lad os da bare hoppe videre med episoden. Sæsonens aller sidste holdopstilling kommer til at se således ud, og der kan umuligt være nogle overraskelser her, fordi Kepa har stået alle cupkampe, vi har spillet. Alle kampe ud over Premier League har Kepa stået i,
Så vidt jeg mener i hvert fald. Det er i hvert fald ikke nogen, noget anderledes her mod Real Madrid. Kommer han til at stå i finalen også. Og så kører vi altså med Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret. Vi kører Kovacic, Kanté og Havertz på midtbanen. Og op foran har vi Sterling, den bliver på kanterne. Ronaldo er vores ene angriber oppe foran. Så ja, vi kører den selvfølgelig tilbage på legendarisk, når kamp skal lige siges. Og lad os bare komme i gang. God bold, Dembélé. Og han tager trækket ind i banen igen, Dembélé. En mod en mod Courtois. Og jeg ved ikke, om det er det korrekte valg at chip den der. Måske skal jeg gøre det bedre. Jeg ved det ikke. Jeg tror også, jeg kom lidt for tæt på ham. Havde håbet på, at han gik ned i bolden. Men kæmpe mulighed til os her. Ja, skal jeg måske også få lidt mere ud af den, faktisk. Det er godt spillet Real, det her også. Det er fænomenalt spillet af Real Madrid. Det er virkelig, virkelig godt spillet. Fuck, man. Og så gør Benzema det altså til 1-0. Det er skidt. Det er skidt, det her. God mulighed her, Ronaldo faktisk, der er ikke offside. En mod en mod Courtois, og vi gør det altså hurtigt til en i det her. Det er så vanvittigt vigtigt. Det der Ronaldo mod sin tidligere klub, har jeg jo faktisk ikke lige tænkt over. Mod Real Madrid, sin tidligere klub, hvor han var i, ja, hvad var det, 10 år nærmest. Gør det altså til 1-1 her. Vanvittigt vigtigt igen. Jeg tror faktisk, jeg troede lige kort og begge var offside, men jeg tænker, fuck det, vi kører videre. Spil ind til fløjten lyder. Kommer altså på 1-1 mod Courtois den her gang. Der skuffer vi altså ikke, sætter den bare stensikkert i det modsatte hjørne, og hermed er vi så tilbage i kampen. Og med det, bliver det første halvleg her. Okay, sindssygt intens og spændende kamp, vi har her indtil videre. 1-1 ved pausen står den altså, som sagt, og ja, vi skal bare fortsætte vores spil i anden halvleg. Så har vi måske mulighed igen her, Ronaldo modtager bolden og har en god plads at løbe på. Og igen en mod en mod Courtois. Og Ronaldo igen, mine damer og herrer. Og lad os da lave den. Lad os da lave den. Vi får den her. Syy! I Champions League finalen. Ronaldo, that's why he's the GOAT. Vi signer ham altså tilbage i starten af serien. Og den mand har bare ikke fejlet lige siden. Han har bare scoret mål efter mål efter mål. Og nu er han altså også blevet dobbelt målscorer i Champions League finalen. Og vi nyder den altså lige igen. Dejlig, dejlig bold i dybden. Og han har bare farten stadig, Ronaldo. Og han har altså også bare afslutningsevnerne til at gøre det til 2-1. Oh ja, hvorfor ikke bare løbe direkte imod mål, Kai Havertz her? Oh my days, god mulighed vi får, har vi den endnu måske her. Ronaldo kan gøre det til 3-1. Hattrick i en Champions League finale, so close. Vi har sådan set bolden endnu. Raheem Sterling den her gang, oh my days, Courtois med to kanon redninger her. Så som basically forhindrer, at vi ikke får lukket kampen endnu. Men lad os da lige få lavet nogle udskiftninger nu. Vi er ved det. Lad os få en Dumfries ind i stedet for Reece James. Thiago Silva i stedet for Koulibaly. Zakaria i stedet for Kovacic. Så tænker vi kører en Gakpo i stedet for Sterling. Og så lad os da bare køre en Mount i stedet for Havertz. Det bliver de fem udskiftninger, som skal basically køre den her kamp hjem nu. Og det er godt at repetere det her. Vigtig, vigtig blokering. Så. Det er godt lavet. Vigtig kling i første omgang. Lidt ærgerligt, at vi ikke lige kan få den med. Indlægget, det er farligt. Okay, vi holder på bolden her. 1 minut tillægstid, mine damer og herrer. Og der bliver fløjtet af der, og vi gør det, vi vinder the double, det er officielt her. What a final vi havde her, kommer bagud på et fantastisk mål af Real Madrid. Benzema der gør til 1-0, og så stepper Ronaldo altså bare lige op big time, får to friløbere, og formår altså at score på dem begge, og afgør kampen til vores fordel. 2-1 vinder vi altså som sagt her, sindssygt intens finale, og ja, spillerne igen, vi så det før, ligesom med Premier League titlen, spillerne er glade, de løber rundt, de jubler, de hopper i ring, og så har du lige Kepa, der står ude på kanten, ude i siden åbenbart, der bare står og klapper, men vi får den altså her, og hvem er vores kaptajn, det er vel Kanté
der får lov til at gøre det igen. Får lov til at løfte 2 trofæer på 2 kampe. Det er ikke helt dårligt, og vi tager den altså lige her for en god ordens skyld. Også pokalen med de store ører, Kanté med anførbindet, træder altså hen mod pokalen. Tager den op her. Og vi tager altså endnu et dub. Champions League titlen er vores. Synd det ikke kunne blive til mere med både en FA Cup og en Carabao Cup. Vi røg altså ud af de turneringer, og egentlig ret tidligt, hvis jeg ikke husker helt forkert. Jeg kan ikke huske, at vi har spillet de turneringer i lang tid i hvert fald. Men stadigvæk en under alle omstændigheder fantastisk sæson, vi har haft os her. Med en Premier League titel, som blev spændende til det allersidste. Altså også en Champions League titel, hvor vi slog alle de store hold ud en efter en. Og nu retter vi altså rundt med titlen her, eller med pokalen, og ja, det er bare en fornøjelse. Og vi har den altså lige her også for en god ordens skyld. Finalen, som sagt, slår Real Madrid 2-1. Og jeg ved egentlig ikke rigtigt, hvad der er tilbage. Altså måske man lige skulle kigge nogle forskellige stats igennem. Det plejer jeg sådan set at gøre her til allersidst. Vi kan altså lige starte med at tage et kig på Premier League her, hvor det blev til faktisk hele 10 uafgjorte. Det er faktisk rimelig mange uafgjorte ved med at tage kun 26 sejre. Det er faktisk ikke særlig mange, men kun 2 nederlag til gengæld. Det er jo super, super fint. 88 point ender vi altså på. Vi kan se, City slutter 2 point lige bag os. De fik altså en 3-3 mod Everton i sidste kamp, hvor vi kun fik en udgjort. Derfor kom det alligevel lige lidt tættere på os, men det er, hvad det er. Vi var jo sikre til den anyways. Vi kan lige hurtigt tage et kig på FA Cup'en. Vi kan se, vi røg faktisk ud. Hvornår røg vi så ud? Vi røg ud måske her i runde 6. Røg vi simpelthen ud på strafsparkskonkurrence. I kvartfinalen til Aston Villa, det kan jeg faktisk godt huske nu. Lidt skidt. Og så er det altså, ender det altså med at blive City og Liverpool i finalen, hvor Liverpool tager FA Cup'en. Okay, 2-0 vinder de. Lad os hoppe videre her. Carabao Cup'en. Nå, den vandt vi så åbenbart. Vi vandt åbenbart Carabao Cup'en. Det har jeg totalt glemt. Okay, vi har åbenbart vundet Carabao Cup'en. Igen, det viser over fucking ligegyldig turnering det er. Der er ikke nogen, der giver en fucking Carabao Cup'en. Jeg havde ikke glemt, at vi havde vundet den. Det er jeg skønt, vi havde vundet den her, men fandme, vi har åbenbart vundet den 3-2, vi har åbenbart Crystal Palace med, eller sådan noget, ja, I don't know. Er der andre turneringer, vi kan se her? Champions League selvfølgelig vinder vi, hvad med en Europa League? Okay, Barca slår Spurs 4-0 i finalen. En vej til finalen alligevel, fair play. Og så har vi altså også lige til sidst Conference League her, hvor Villarreal slår AZ Alkmaar fra Holland 4-1, og så er det vel også, ja, det var alle turneringer. Så har vi altså også lige hurtigt spillerstatistikken en gang her. Vi kan se, at topscoren i Premier League blev altså, no surprises, Erling Haaland med 30 basser. Han kommer jo til at slå det i virkeligheden. Altså, det er jo ikke engang urealistisk, det her. Jo, det er urealistisk, fordi det ikke er nok. Altså, what the fuck? Vores topscore blev altså Ronaldo med 20 basser. Det er også helt godkendt på 35 kampe. Og har vi andre på topscoren? Det har vi simpelthen ikke. Fair play. Men Haaland blev overall topscorer. Hvad med assists? Ronaldo med 13 assists, Havertz med 11 også, okay, og vi har også Mount længere nede på listen med 7 assists. Der var vi til gengæld lidt bedre med, kan man sige, så fair play for det. Hvad kan vi ellers kigge på? Rent bur, men de tager den altså med... Hvordan kan man de have 23 kampe med clean sheets, og Ederson kun have 7, men de slutter 2 point bag os? Har de bare lukket mål ind i alle deres kampe, og så bare vundet sådan 3-1 og 5-1 og alt muligt? Altså, what the fuck? Jeg vil så også lige sige, 23 kampe med ren bur er i sig selv en fuldstændig vanvittigt ulækker god bedrift. Men ja, vi hopper videre. FA Cup'en, der kan vi da også... Ja, fuck it, jeg ved ikke, det er nok ikke lige det vigtigste. Vi har Kepa, som er vores bedste med 2, clean sheets. Assists har vi ikke rigtig lige nogen på den liste, men... Igen, who gives a shit, og så har vi altså topscorerlisten, som Raheem Sterling fik altså lige 3 mål på 4 kampe, det er okay. Det var altså Harry Kane, der blev topscoreren i FA Cup'en med 5 mål i alt. Ikke dårligt, og lad os så tage kig videre på, hvad har vi ellers? Carabao Cup'en, kan vi også lige kigge på topscorerlisten der. Det blev altså Michael Olise med 6 mål, Dembélé blev vores topscorer med 4 kasser, Ronaldo med 2 af slagsen også, og jeg kom til at springe videre, hvor vi har en assist måske også, hvorfor ikke? Der blev vi altså delt, der blev okay, Dembélé og Brogia, simpelthen mine damer og herrer, delt assist
Delt top assister med Sean og Maguire fra Preston og Onisivo fra Sheffield United. Okay, what the fuck, I don't know. Ja, helt sikkert. Og clean sheets bliver altså Pope og Kepa med hver især 3. Okay. Og så har vi altså til sidst, vi skal også lige hurtigt kigge på UEFA Champions League. Topscoren i Champions League blev simpelthen, okay. Topscoren i Champions League blev altså Thomas Müller med 10 kasser på 10 kampe. Det er jo egentlig en fuldstændig vanvittig stat, når du tænker over det. Men fair play, hvem blev Cornelius? Andreas Cornelius med 5 basser på 6 kampe. Han scorer 5 mål i gruppespillet, Andreas Cornelius. Kan vi lige hurtigt appreciate det først og fremmest? Sindssygt bedrift. Og så har vi altså Ronaldo. Hvordan fælder Ronaldo kun 8 kampe i Champions League? Brugte jeg ham virkelig kun i 8 Champions League kampe, Ronaldo? Det kan jeg slet ikke få til at give mening i mit hoved. Men fair nok, han scorer så 5 mål på 8 kampe. Det er også virkelig, virkelig godkendt. Top assister blev Benzema med fem af slagsen. Sterling blev Ward med 3, og Havertz ligeledes med 3. Ronaldo nede på 2 der også. Så heller ikke helt dårligt. Og til sidst har vi altså clean sheets, og det blev altså Kepa Arrizabalaga, der fik 6 clean sheets på 13 kampe. Og igen, også bare lige cementere, at det har været en fantastisk sæson også for Kepa det her. Men ja, med det, mine damer og herrer, det var det for hele den her serie. Det føles helt vildt modigt, at skulle sidde og sige det her nu, men vi er altså officially done. Der er ikke mere at komme efter. Hvad jeg kommer til at gøre fremadrettet, det ved jeg faktisk ikke om, altså, fordi det har jo været fint nok. Jeg synes, det har været dejligt, at jeg bare har haft den her, hvad kan man sige, sådan lidt lette serie at lave, en lidt hyggelig serie at lave, hvor jeg egentlig har skulle sidde og finde på nye sådan draft challenges idéer eller sådan noget. Jeg har egentlig bare kunne sidde og spille lidt, ja, bare sidde og kunne spille lidt Premier League, eller altså sidde og spille karrieremål, hedder det, som jeg egentlig synes har været super fint. Så jeg ved ikke, hvad der skal ske fremadrettet. Det kan være, jeg finder på noget senere hen, men i hvert fald, mine damer og herrer, det var altså det for den her episode. Det er bare det for hele den her serie her. Så ja, andet der kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alle tog med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses.